Goddag, mit navn er Lea Prosgaard Larsen. Jeg er audiologped, og så er jeg selvstændig hjernerystelsesvejleder i mit eget firma Hjerneliv. Og jeg arbejder med mennesker, der er blevet ramt af følger efter hjernerystelse og har svært ved at få håndteret dem på en måde, så de kan vende tilbage til deres almindelige aktiviteter. For eksempel tilbage til deres arbejde. Og i den forbindelse så vil jeg komme med et lille råd omkring optrapning i arbejdstid og optrapning i arbejdsopgaver, når man er på vej tilbage i arbejde igen efter en hjernerystelse. Fordi der er mange, der trapper op i tid på en måde, sådan at de trapper op for eksempel en gang eller et antal timer hver uge. Og det kan godt være lidt for anstrengende at trappe op hver uge. I hvert fald for mange mennesker, så er det godt at trappe op hver anden uge eller hver tredje uge i stedet for. Fordi så når man at vende sig til et timeantal og til, hvordan man har fordelt det hen over ugen, og så få noget rutine i det, før man så tager det næste skridt op. Det vil sige, at man skal ikke hele tiden forholde sig til noget nyt hver dag. Det fungerer rigtig godt for mange, så trap op i tid hver anden eller tredje uge, hvis du i øvrigt er klar til det. Så den første uge, man trapper op, eller lige har trappet op i tid, så vil det typisk være anstrengende. Kroppen vil reagere lidt på det. Anden uge, der skulle det gerne begynde at blive lidt nemmere, fordi så har man vendt sig lidt til det. Og tredje uge, så skulle det gerne være rimelig nemt og i hvert fald overkommeligt. Så er man klar til at trappe yderligere op i tid. Hvis ikke man efter tredje uge føler det overkommeligt og det til at klare, så er man faktisk ikke klar til at trappe op i arbejdstid endnu.